imod Sverige. Sverige. Load op bilen. Det er klar, klokken er 3:35. Godmorgen. Så er vi ved Stenline. Godmorgen. Så er vi klar til jagttur. Ja, Kenneth har så ud. Jeg er så ud. Det var lige tølet. Der kommer fjerde manden. Det er ham fra jagtvideoerne. Ja. Kommer vores famous guy. Jo tak. Godmorgen. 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 Så er klokken 04:50. Tøserne de hoppet til køjs. Fuck man, det er tidligt. Helt anden måde. Og altså de der kæmpe... Så er der morgenmad til boys. Den lækker frugt og... Det smager så godt, at du får det til ingen penge. Det er godt, Gabber. Men de kommer bare lige fra marken. Går lige i armtøjet. Prøv lige at filme den her. Good mornings. Har du våbentilladelse til den? Nej, den gemmer vi langt med i kufferten. Nu er vi på vej til hytten. Og Max klar. Det tegner da godt med alt det råvildt ude på markerne. Ja, for det. Ja. Vi havde også snakket om vi lige skulle holde ind tidligere, så bare lige haksene som bag i. Der var også en resteplads. Hvad har vi arbejdet med, Stefan? Det er en gigabuk. Gigabuk. Sådan nogle forspørgsel. Ja, ja. Den En er bagspørgsel. fuldstændig grå i hovedet. Det tegner godt. Vi har godt nok 20 minutter til, hvor vi skal jage, men... Ja, men Det er ikke dårligt. lige der. Nå, er det lige her? Det der, det er vores jagtmark. Nå, for satan. Ja, ja. På den her side af resten. Der er også et dyr lige der. Ja, der står en rå med lam. Hold da kæft, det er sgu da en flot Ja, buk. men der... Ja, og så I ikke råd og lam derovre. 2 lam derovre, ja. Har du set? I kan høre, at det tegner godt. Det går jo herop til. Så alt det... Se med. Så er vi ankommet til træhytten. Det er fedt det her. Så har vi lige for lige en rundvisning. Et lille bad her. Nej, ikke et lille bad, et lille toilet udenfor. Hvis man skal i bad, Så er der været fint. så er det udendørs. Ja, tak. Det er også klasse. Så har vi bitte fin stor hytte her. Virker den? Sweden er åbnet nu. Sweden er åbnet. Ja, tak. Og så havudsigt, du. Og der ligger gæs. Og det er ikke bare almindelige gæs, det er... Velkommen til Sweden. Ui. Det er så her, folk de får lov til at sove ind, hvis man skyder en stor buk. Og når der bliver skudt en buk, så ringer vi lige. Stefan han tabte, eller trak Men prøv at både i høre. overført betydning og praktisk det korteste strå. Men til gengæld så skyder han så den buk, vi så i dag. Ja. Formentlig. Og så kan I bare fucking sove derinde, kan I. Stefan han er sådan lidt af en grej mand. Så han er sådan forholdsvis mange remedier med. Det tror han det hjælper på at skyde de store bukke, men det gør det ikke. Det er jægeren bagved, der gør det. Det er ikke rigtigt, Loser. Tjek. Nej. Så det eneste tænkelige sted, man kunne se, der kommer den så løbende herude, ikke? Lige der, hvor græsset det er helt kort. Ja. Det er godt flot af det. Det var vildt. Grande. Eltyr. Den er set. Du har satme set nogle dyr. Store dyr. Du har din bror, ikke? Det er der din bror, der er...
jag inte. Men han skickar ju alltid nu. Så har vi gått kørende. Så får jag kostbockar med snus. Lurer. Då skickar han ju Er såna det, er här. det derfra? Nej, det är totalt på i dagen. Okay. Men han var med. Du må ikke se for mange bukke, store bukke, for så Stefan han får et hjertestop. Han kan ikke holde til det. Du bliver nødt til at tænke på alles ved og vel. Ja. Står en godt dyr derude også. Ja, rapsen närmast där, den sådde vi med drönare. Ja. Ja, det kommer bock. Tror du, man kan locka dem in nu? Ja. Kanske jätte. Så sidder vi på premieren her på det her jagtstykke i Sverige. Jeg har fået æren af at sidde i kanten af sådan et langt stykke, hvor vi så en kæmpe fin medaljebuk sidst. Da vi kørte rundt tidligere. Så nu ser vi lige, om det kan noget. Og så har Niklas fandme lige sendt ind i gruppen her. Prøv at se en buk, han har fået skudt. Så det tegner godt det hele. Kom nu. Kom lige den store buk forbi, tror jeg, vi så tidligere. Jeg ved fandme ikke, om jeg fik den. Jeg skød, og så røg den ned i... Jeg synes, den stoppede op, sådan som den lige fik et smæld. Og så hoppede ned i de her siv her. Fuck, jeg håber, den ligger der. Ej, jeg fik bukkefeber. Kom nu. Men den lå ikke hverken op til den her side over til naboen. Eller den er ikke kommet op igen. Det vil ikke give nogen mening, at den er løbet langs hele den her lille strækning. Den var der. Den fucking var der. Jeg skudte den ud på virkelig lang afstand. Så tror jeg skudte den for lavt. Så lå den nede i siven her. Og sprættede, så fik den lige et skud mere. Der ligger den. Det er simpelthen en oplevelse. Hold nu kæft. Den her, den så vi tidligere, som vi så på videoen. Hold nu op. Se hvor høj den er. Fuck, man. Jeg ryster stadig. Fuck, hvor færdigt, det er fedt. Så starter vi altså Sverige godt ud. Kom nu. Ja. Jeg har aldrig været så nervøs. Jeg rystede så meget. Puha. Jeg ved ikke, om jeg var så heldig, men jeg skal lige kigge på den. Men jeg kan se, jeg tror, at første skud, der rammer jeg den simpelthen her foran. Og så falder den ned i grøften. Hvad siger Kenneth med sådan en buk der? Prøv lige at... Ej, du må godt lige rejse hans hoved op, men... Nej, det er... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi sidder og kigger på den her på vejen herude tidligere. Og så kommer han til mig. Det er fucking vildt. Den er giga, Kenneth. Altså, man kan næsten ikke tage rundt om den her nede om kransen. Det er... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er fedt. Fuck, det er fedt. Kæmpe tillykke. Fuck, den er flot. Så er første dagsjagt over, aftensjagt. Hvad siger vi, drenge? Er vi tilfredse? Det er svært ikke at være. Det er svært ikke at være. Undertegnet har skudt den her. Og Niklas den her.
men det er jo for vildt. Vi er glade. Er vi glade? Ja. Vi melder klar til hjem til nogle fyraftensbajer nu. Og så skal vi... Hjem og pleje Christian. Vi skal hjem og pleje Christian, han er blevet syg. Så hjem og fortælle lidt røverhistorier. Og så står den på... ja, lidt hygge. Morgen. Så er klokken 5. Vi er klar til dag 2. På jagt. Niklas og jeg er lige på vej ud. Første stykke. Vi ser en lille rev. Så nu ser vi, hvem der kommer mere. Vi sluttede dagen godt i går. Nu håber vi, den starter godt igen. Morgen nummer 1. Vi har haft en aften, og at Kenneth og Niklas skød 2 rigtig flotte bukke. Og her til morgen ser det ud til, at Kasper har skudt en flot buk. Niklas har skudt igen, og Kenneth har skudt bukke og rev. Jeg sidder på en lille lysning, eller hvor det er nyfældet, og kan se 2 bukke. Jeg tror, den ene er en lille gaffelspids, og den anden en gaffel, måske ulig 6'er, som jeg gerne tænker, jeg skyder, hvis den kommer frem. Og der går en rå, kan jeg se nu. Jeg tror, at bukken ligger ned. Så lige kommer en rev frem over til min venstre. Nu kan jeg så ikke se den mere. Jeg sidder ude i sådan, der kommer meget birk op. Prøv at se. Så jeg venter og ser, hvad der sker. Så kommer der lige en opdatering på min lille viskevideo. Jeg sad herude, ude på det her stykke nyfældet og ser en buk og en rå. Og de står bare lidt skidt i forhold til noget kuglefang og sådan. Og så pøser jeg rundt for at få en anden vinkel, så jeg kan afgive skud, hvis nu der opstår noget, men de er væk. Så spotter jeg den mindre buk, den ligger ned, og jeg venter egentlig bare på, hvad der lige skal ske. Så kommer der en rev frem, og den går lidt og pusler videre, og så kommer der en rå op, og... Nu kan jeg måske se et dyr. Jeg tror måske, det er den lidt mindre buk, som faktisk ender med at rejse sig, og så får den anden buk op, og han jager egentlig lidt med ham. Og så går det lidt stærkt, men jeg har simpelthen skudt ham. Ikke min første svenske buk. Det her er mega fedt. En lille, ulige 6'er. Han ligger lige der. Lige fornemme ham derinde. Så kom med ind og se ham, så kan I lige få lov at følge med. Her har vi ham. En almindelig, hvad er han, 20 cm høj cirka. Lille, som I kan fornemme, ulige 6'er. Eller 6'er, om man vil tælle dem der med. Men super fed situation, og så har jeg sgu fået debut i Sverige. Der har vi ham jo. Mikkel Rev. Lige i gang i frokosten. Det skal jeg Mikkel. Sådan. Dejligt skud. Ude på 150 meter. Fantastisk morgen. Så står der en buk. Lige da jeg går op i tårnet og kigger ud og skal til at pakke mine ting sammen. Og så får jeg fat i riflen og sætter mig ned. Sætter riflen herinde under stigen. Venter indtil den står okay. Skyder. Jeg kan ikke se den nede, men jeg er ret sikker på, at den faldt.
Hvem fanden har grædt på den bil? Så ligger Mikkel og de 2 fine bukke i ske her. Anden dagen. Hvad siger vi? Det er sgu godt. Det er sgu i orden. Nu vil vi køre op og brække de 2 banditter. Så lille opdatering. Det er sgu lidt crazy. Du er god til også. Kasper har været ude og skyde sådan en bandit her. Bum. Det var gårdsdagens strabasser. Så har Niklas skudt sådan en her. Sat mig også fint. Så har jeg skudt en lille, ikke en lille, en fin section også. Og så Mikkel Rev. Stefan har også været i gang. En fin sectioner. Så vi er på 6 dyr nu. 2 outings. For Satan. Altså, man skulle ikke tro, at han var dømmer, men eller en fandme konservator. Det er sæt med godt lavet. Ej, det ser fedt ud, det der. Så er slagterhuset i gang. Du kører den ind igen. Er der mange fluer? Nej, det er sgu da væk. Nå, så kan jeg gå ikke. Der. Så kommer slagtermester 1. Skal vi lige ind og se, hvad du har gang i hernede bagved? Kom med. Nu skal I alle sammen se, hvordan man slagter en stor bandit. Her er vi fat i. Vi har fat i... En sølvmedalje, guldmedalje. Det kan man sige. Det er svært at spå om. Så har vi lidt dyr, der hænger og er klar til næste tur i køen. Om bitte rev, den ved jeg ikke helt. Den får vi sgu nok ikke gjort så meget ved. Men prøv at se en stor mus, den er fanget. Og jeg fanger lige en sav til Kasper. Men der er god stemning. Vi har fået lidt frokost, lidt øl. Det er aftensmad. Hjemmeskudt rådyrfilet. Ryg. Hvem har skudt den? Det ved jeg ikke. Det kan man på, hvordan den smager. Det kan jo smage det. Så er vi lige ude på aftens jagt. Vi er på vej derud. Men vi spotter lige en buk herude bagved på marken. Det er godt nok ikke vores stykke, men den er der mulighed for at komme herind. Kasper han skal i det her område og hernede. Jeg smutter helt ned i træerne.
vildt. Så er vi ved at have afsluttet anden aften jagt. Niklas han er på den igen. Simpelthen en rigtig fin buk. Han bliver ved. Tredje buk på 2 dage. Det er imponerende. Så fik jeg også held med det. Så vi ved med et gaffelbluk. Så er vi lige på vej over og se, om vi kan finde den heroppe. Se, så den er fin, den der. Hvad så, faldt den ikke i knaldet? Nej, fastskud. Det gjorde den egentlig, men så rejste den sig fandme igen. Men så er det som om den... Det skal der fandme nok dø. Ja. Men det gjorde den ikke helt. Den var sgu sejlig ud. Men vi fik ham bassen her. Vi tog lige en pyrs i deres auto, og så kørte lidt rundt efter, vi ikke har set noget på det første stykke. Så gik der lige 3 minutter, vi kørte op i gårdspladsen. Så hakker Niklas bare lige bremsen. Så ser vi ham, han står der. Så bakker vi lige bagom. Og så pyrser vi rundt om gården, og så kunne vi fange ham her på langsiden. Så fedt. Fandme i orden. Tillykke med den. Tak. Han er sat med en flot gaffelbuk. Og til jer, det er vores PH ham her, så han kan lejes ind rigtig dyrt. Det var lige hjemme. Ja, det er også god, solid bygse. Ja, fandme flot buk. Det var 3. morgen. En enkelt buk. Fandme flot. Hvad siger du? Det er kun anden morgen. Ja, det er faktisk kun anden morgen. Det er kun anden morgen. Det går for godt. vi kan ikke holde styr på dagene. Og så fik vi ikke filmet ham her, men Niklas han var jo også så heldig i går. Fortæl os lige om situationen, Niklas. Jamen, jeg lå og sov, så kom den gående, og så vågnede jeg. Og så skød jeg den. Og det er ikke engang løgn. Nej, den er fandme også bare en flot 6-hænder. En flot buk. Jeg sagde dem også tyk. Ja. Også skruet helt sammen. Ja, det er sandt. Fuldstændig at køre. Står kraftedeme godt, det kører galt hele tiden. Hvad mener du? Siger du ikke, du har kørt galt flere gange? 2 gange. Giv mig den rejsen der. Kan du rulle vinduet herover, eller er det kun mig, der kan? Ja. Oj. Det er kun en stor, fin ko. Det smager godt. Smagte det godt? Nej. Nej. Nå, det er bare sådan her. Så er der 3-4 friske gutter bare ind på Nordeuropas største jagtmøde. Tudum. Der bliver testet nyt grej til den nye sæson. Så er det sådan en bandit her, vi skal ud efter senere.
Der er jo en bæver, vi skal have gjort kål på. Og dem må vi gemme til en anden dag. De store dyr. Så er det OL. Kom så, boys. De sidste 100 meter. Jeg er i gang på fiskeriet, og det går ikke særlig godt. Jeg regner med at køre i morgen tid. Okay. En masse ting derhjemme, jeg skal ned. Ja. Kører ingen og betale eller noget. Skål. Skål. Ja. Der er også folk, der har fat i det der. Ja, men jeg var lige nede og se... Og så er vi klar til anden sidste aftenjagt, hvor vi skal ned på et stykke. Vi har set en rigtig fin buk, som Niklas har spottet, som vi også så i morgen, som lige snød os. Og jeg har skudt 2 bukke indtil videre, så jeg er med som PH, filmdreng, kameradreng i dag, så det bliver godt. Så er vi kommet på plads. Vi har fyldt gammel op. Og er i gang med at spotte efter nogle gode bukke herude. Opdatering på aftens strabasser. Set en masse, eller et par små bukke. Et roer. Ja, en fin tekst egentlig også, men vi vil gerne lige skyde nogle af de store ud, så den fik lov til at leve. Og så var lige efter en grævling og en rev her til sidst, men uden held. Så vi prøver igen i morgen. Så bliver der rense gav efter en våd aften. Men hun blev så fin. Med at passe på sine rejer, jo. Husk det derude. Og hvis I ikke gør det, så har vi et sted, I kan købe noget nyt. Det kan købes jagtbutikken.com. Ring til Stefan, han kan få spørge efter mig, så får I godt tilbud. Vi sætter det i DM. Ja, send DM. Så er der en stor undersøgelse i gang her. For flåter. Så er når man skal i gang med sådan en eftersøgning af dyr. Så blev det den sidste morgenjagt. Vi starter desværre med en masse tog. Så der er ikke ret god sigtbarhed. Jeg har lige sat mig ned på tårnen, og så sætter jeg mig ned på marken her. Og se om det kan være lidt bedre. Jeg kunne ikke se ret meget op på tårnen. Så nu må der komme det der. Og så ringer han så til, eller skrev til drengene, at sidder her sidste aftens jagt. Vi karper lige op, så vi er klar til at brække nogle gode bukke i aften. Svært at få med. Vi vil scoute terrænet. Ej, skal ikke spise min sko. Jeg er lige på vej ned på jagt. Jeg har fået hjælpejæger med i dag.
så er der skudt buk. Jeg står egentlig bare og kigger ud på marken her. Og så herovre bag mig kommer bukken så haltende ud af det blå egentlig. Men den kommer ikke ret stærkt, fordi den kan næsten ikke gå på hele sin ene side. Det kunne godt ligne, at måske lige er blevet fået et skrald af en bil eller andet, men lad os gå og kigge på den. Vi andre, vi fik ikke noget held med os, men der blev set lidt ældre og lidt dog og lidt småbukke, så alt en god dag. Det var sgu en god gris. Ja. Så Kasper er oppe på grisjagt. Vi er i gang med at spotte, om vi kan se dem. Der står nogen ude på marken her, tror vi. Vi har fået godt tip fra Erik, så nu er vi lige i gang med natkiggeren. Så er klokken 3:40. Vi var på vildsvinjagt. Det gik ikke så godt. Vildsvinjagt for bil. Ja. Vi jagtede helt vildt meget. Natkigger det hele. Nå, ja. Vi hopper til Køjs, så hurtigt. Så kører vi på sidste vers. Skal vi ikke mere? 34 folk. Folk til. Gider en mere? Been the one for me. Goodbye my lover. Goodbye my friends. You have been the one. You have been the one for me. I've seen you cry, I've seen you smile, I've watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine. We've had our doubts, but now we're fine. And I love you, I swear that's true. I cannot live without you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Får vi lige pakket til hjemturen. Har vi lige efterladt lidt til lodsejer og lidt drikkelse. Så det bliver godt. Nu vil vi hjem mod det danske. Bartender, line up some sides, cause I'ma get loose tonight. She's on fire, she's so hot, I'm no liar, she burned up the spot. Look like Mariah, I took another shot. Hold her, drop it like it's hot. Dirty talk. She a freaky girl, I know a freaky man. She on the rebound. Det var Ready on, yeah. I told her wanna ride, and she said yes. We didn't go to church, but I got blessed. Vi er på slutningen af turen. Vi har 1 minut tilbage. Vi er faktisk i overtid. Lige en af planter for mig, det er det sted, vi ikke skal sætte. Sådan, man. Hvad er dine sidste ord til turen her, Kasper? Jeg vil sige, det var ligesom... Jeg vil hellere Liverpool vand i dag, end jeg vil skyde en buk mere. Så det er jo helt perfekt. Kasper han er overtræt, som I alle sammen kan se, så vi takker af for den her gang.